Excel VBA, dit første lille VBA-program. Vi kigger lidt på VBA-editoren og hvordan man skriver osv. Start med at trykke Alt F11 for at komme ind i selve VBA-editoren. Den ser så sådan her ud. Ude til venstre har vi her en oversigt over de åbne Excel-dokumenter, vi har, og de objekter, der ligger inde i det. Og hernede sådan et egenskabsvindue kommer vi tilbage til. Når man opretter sit første VBA-program, så skal det ligge inde i et modul. Modul er sådan et sted, hvor vi kan samle VBA-kode. Her har vi så vores modulvindue. Se, det kommer bare til module 1. Man kan omdøbe det her, hvis man skulle have lyst til det. Ja, hvad skal vi så mere se på her? Det er vores redigeringsvindue her. Vi kan lige prøve at lave den første lille makro. En makro starter med sub for subrutine. Så giver vi det et navn. Sådan der, når man trykker enter, sætter den selv parenteserne og end sub. Og vi kan skrive et eller andet, vi kan skrive range. Value lige med en lille makro. Lad os se, hvordan det ser ud ude i Excel. Man kan lukke VBA-editoren enten her, eller ved at trykke Alt F11 igen. Og klikker vi herinde i udviklerfanen under makroer, så kan vi se, at vores lille makro faktisk dukker op herinde. Og vi kan afspille den. Og som du muligvis havde regnet ud, så skriver den her lille makro Hello World i A1. Lad os kigge på makroen igen. Ja, range. Range er et objekt, vi bruger til at pege på cellerne i regnearket. A1 er reference til A1, og .value betyder, at vi godt vil have gøre noget ved værdien i A1. Og her skriver vi så en tekststreng. And first time antyder, det er en tekststreng. Ja, lad os lukke her i første omgang. Der kommer så en makro, en lille film mere om, hvordan man laver funktioner. God fornøjelse.